er salgspersoner, og vi kommer til en sjov episode med Mads Kirker igen. I dag skal vi spille inde på lidt Mindtime. Og alle dem, vi skal spille inde på GPP. Og alle dem, der skal imod os, de får fandme enish. Skal fandme bare løbe. Jeg kommer til at gå over i overpowered. Ej, seriøst? Jamen, jeg kommer til at gå ind i en overpowered. Skal lige... Ja, det ved jeg. Ja, det er fordi, at du sidder og gamer herinde hele tiden. Nå ja, det var dengang vi bare så. Nej. Sig mig, er makrohack? Ja, jeg tager lige kit med jord, og ja, vi optager. Det gjorde jeg for et stykke tid siden. Og grund til, at hvis I lukker på den her service, grund til, at I ikke kan det her... det var. Jeg kan se dig. Grund til, at I ikke kan det her, det er fordi, at jeg kan ranke hende, og det er han også. Det koster 400 kroner ham. Og som I kan se... Nej, men... I spillet. Nej, hvis I skal faktisk lige se... Hvis I går herind... Hacker du? Nå jo, jeg skal lige have lidt armor, altså. Det er nemmere. Ja, det er fandme sygt. Ja, det er også det, jeg synes er sygt, fordi som I kan se her, så kan man sgu da kun enchant til det 5 eller sådan noget. Okay, hallo, ja, jeg kan se dig. Lad Lasse, jeg fandt dig. Ja, nej, vi går derop, hvor vi altid dropper derop. Kan du ikke huske det? Ja, der forsvandt du. Jeg fandt dig. Og der forsvandt du. Så, hvor er du henne? Nå, der. Ja, han er en fisk. Jamen det gør du. Du har ellers lavet nogle... Nej, du starter med at få 10 eller sådan noget. Ja. Nej. Jeg skal lige have nogle potions. Jeg forstår ikke, hvordan du kan leve uden sådan nogle potions her. Forstår du? Ja. Ja, du har den fordel, at du gav nogle den der oppe i udkommet godt med. Okay, det der, det... Fuck, jeg har mange svær. Er det ikke? Nej, hallo, jeg skal lige enchante mit armor. Nej. Jeg tror også, det var det fleste, men godt. Nå, okay, jeg skulle lige enchante mit armor, så jeg lige kan
Så nu jumper vi sko. Ja, jeg har engang hacket. Hallo, jeg synes faktisk, det er ret irriterende. Det er alle hacker herinde, og jeg hacker bare sådan ikke, og jeg ved ikke. Seriøst, er det dig, der er ved at dø allerede? Eller ham der? Det gør han ikke. Hvor er du? Hvor er du henne? Ej, hvad sker der? Jeg har fundet dig. Er du galt, du er grim? Ej, hallo. Hvorfor tager du ikke det her armor? Han er chap. Hvad synes du? Politi Protection 2 eller Blast Protection 1? Ja, eller og de kan fly. Nej! Nej! Jeg lavede en fucking fejl. Jeg kom til at bruge en... Jeg er over ved 2... Wow! Jeg er fandme VP. Jeg kan ikke finde dig. Nej, hallo, det er en efter mig. Jeg er over ved det der... Jeg fandt dig. Vi flere gange der. Seriøst, der er godt nok en, der fejrer os back. Der er en, der ikke har et gap. Der er en, der ikke kan huske at spise sine vitaminer. Eller nogle af de her går de fandme i sig for. Nej, vi har bestemt ikke. Jeg fandt dig. Nej, min Interpulse. Jeg har faktisk kun 2 minutter tilbage. Nej, det er en rør computer, det er ikke lige... Han havde fandme sharpness and knockback. Jeg flykker ind! Nej, jeg så... Nej, jeg dør! Fuck, hvor er det sygt på det der. Jeg er fuld liv igen. Hvorfor det? Er en dansker? BOOM! Er en GG dansker? GG easy. Ja. Har du egentlig fundet noget G-apples? Jeg har heller ikke idé om, hvordan jeg vil tage det. Men man kan ikke tage det dårligt, tror jeg. I kan ikke. Skulle jeg nok med mig at sige, hvor er du henne? Altså dog alligevel. Seriøst, jeg gik igennem vand, og der er stadig ild i mig.